Til at starte med, vil du så ikke lige fortælle dig om dig selv og hvad du laver til hverdag? Jo, jeg arbejder i SSBK og hedder Karina Osmark, og jeg arbejder med at forebygge kriminalitet her i Helsingør Kommune for unge mennesker. Og tidligere der, så har jeg haft et speciale tema herinde, som drejer sig om unge piger fra 12 til 18 år, for at få dem at have det godt. Altså, vores primære målgruppe er jo, at mål med vores arbejde er, at alle unge i Helsingør har det rigtig, rigtig godt. Tak. Men vi har om mobning, og hvad er mobning for dig? Så. Mobning er... Ja, hvad er mobning? Det er nogen, som bliver udsat for noget, som ikke har gjort noget forkert. Som bliver trakasseret og nedgjort for andre mennesker. Ja. Hvilken aldersgruppe kommer oftest til dig om mobning? Ja, det er jo tit er det der... Typiske gruppe er 13, 14, 15 år her med mobning. Så der er andre problematik andre steder. Altså, hvad er nogle af grundene til, at folk de mobber andre? Nogle af grundene til at være, at de som mobber er jo oftest har selv dårligt selvværd, eller har svært ved... Tit dem som mobber er rigtig, rigtig populære i klasserne, er socialt gode kompetencer, men ofte måske selv fagligt dårlige i skolen. Jeg kan ikke sige, at det er lige sådan her, men det er oftest, når man kigger på det, også i forskning, at det er dem, som mobber, er rigtig populære i klassen. Ja. Hvilke konsekvenser kan det have for mobbeofferne, hvis de ikke får hjælp? Det kan være mange konsekvenser. Det kan være, hvis det nu vi kører det ud i et ekstremer, så kan man udvikle meget stress, som kan give til en sygdom, som gør, at det er rigtig, rigtig svært at begynde at stå op og tænke konstruktivt. Man kan få depression. Man kan få for højt blodtryk. Unge mennesker kan, når det presser til sidst, så er det, når man kigger på selvskade, at man ikke spiser, man skærer sig selv, eller finder noget andet, som er dårligt for sig selv, tager piller. Det er flere af dem, som bliver mobbet, så bliver mobbet, har den her destruktive adfærd. Hvad kan man gøre for at hjælpe mobbeofferne og selve mobberne? Ja, for det første, så, hvis det nu foregår i en klasse, så må man have en politik for det første helt op for ledelsen ned i klasserne, at man har nogle metoder, man gør for at arbejde, så det sociale netværk, det sociale klasse bliver styrket. At det er okay, at man er, der man er. Man har alle mennesker er god til noget, og man er mindre god til noget. Og det skal man respektere. At det er okay, at hvorfor man er, og få større forståelse. Og så tænker jeg, at hvis der er nogle det man kan se den som, hvis man kan finde den som starter det hele, så prøver at få fat i den sammen med den som bliver udsat. Og så lære lidt konfliktmaling mellem de to, og høre deres historie, hvordan den ene har. For tit den som mobber, den får det vide, og høre det ord, den som bliver mobber er udsat for, hvordan den har det. Så tit så går det op for dem, hold da op, tænkte hvis det var mig. Og omvendt at forstå, hvorfor jeg har det her starter. Fordi det mobber ved ikke, hvordan det starter. Det starter, og så bliver det bare større og større og større, og så går det på sms og Facebook, og det kører bare videre og spredt på skolen. Uden nogen grund, ikke? Så der synes jeg, jeg synes også, man skal starte helt op fra toppen i skolen, og ned. At man har en politik på skolen, og har nogle redskaber, hvordan man griber fat i det i god tid. Og tage det alvorligt, i rigtig god tid.